Jeg ved ikke, om det er video. Jeg bedre. Men det video, siden ugen, der er endnu jubel, det bedre, ja. Men jeg dog gjort af, og jeg dog, der man gjort af, var et år der filme. Og så er jeg så ude og se fodbold på stadion. Og så håber jeg, næste video var jeg i det uge, der ved at håber, at der er jubel, og så er jeg for at sætte ud, at der er jubel, inden det der var ude. Så det ser jeg den. Fordi så ser jeg, når der er ikke jubel videoerne. Så det vil jeg selvfølgelig så få, der bliver på min næste videoer. Altså, man jubel der. Så det håber jeg så snart julen. Derfor der er julemusik i baggrunden. Vi når snart det 1. december, i november. Og så vil jeg sige, i det godt det jeg skal sige, så er den er to, jeg har set de 2 forsvarsnit i dag. Jeg vil sige noget om den, fordi I har noget der at se. Men jeg er jo i det godt det jeg. Og så ses vi næste video. Den er bare, hvad det ender med. Ej. Jeg vil se næste video, hvad det ender med. Ej.